Når man skal finde arealet af en trekant, så kan man anvende formlen for arealet af en trekant. Arealet af en trekant, det er lige med den halve højde gange grundlinjen. Jeg har tegnet 4 forskellige trekanter, trekant A, B, C og D. Alle 4 trekanter har en grundlinje på 6 cm. Der er altså 6 cm her på alle grundlinjerne. Så har jeg lavet en højde på 5 cm. Og derfor så bør alle trekanterne have præcis det samme areal. Så hvis vi regner arealet ud af trekanten her, så må det være en halv gange 5, som er højden, gange grundlinjen, som er 6. Det giver 15. Arealet af alle trekanterne er 15. Uanset hvordan vi vender trekanten, så vil den altid have det samme areal. Hvis for eksempel at jeg tager min trekant D og vender den sådan her, så bliver det her min grundlinje, og det her min højde. Så burde den stadigvæk, hvis man sætter længden af højden og længden af grundlinjen ind i vores formel, have præcis det samme areal. Det kan vi jo lige afprøve. Så hvis jeg tegner højden her, som jo står vinkelret på grundlinjen, og måler den, så får jeg sådan cirka 2,7. Jeg vil lige skrive det over her, at for trekant D, der er højden lige med 2,7 cm. Hvis jeg nu måler grundlinjen, som jo er den her, så får jeg lige over 11,1 cm. Jeg vil jo altså kunne sætte de her to højder og grundlinjen ind på arealformen, og så forhåbentlig få noget, som at der ligger rigtig tæt op ad 30. Så hvis jeg bruger de her i stedet for, så vil arealet være lige med en halv gange højden gange grundlinjen og det vil blive en halv gange 2,7 gange 11,1. Jeg får altså et areal, der hedder 14,985. Det er ikke præcis 15, men det er tæt nok på. Hvis jeg runder op her, jeg regner med, at jeg skal afrunde med det sidste decimal her, så bliver det alligevel afrundet 15. Problemet kan være, at man sidder med en lineal, og man ikke er helt sikker på præcis hvor lang af de her grundlinjer og højder skal være af siderne, man skal måle, hvor lange de skal være. Så i teorien, så er arealet 30 med en trekant med en grundlinje på 6 og en højde på 5. Men der kan let være afvigelser. Se, hvis vi har en retvinklet trekant, trekant C, som vi for eksempel havde lagt sådan her, så vi havde en grundlinje og en højde, så kan der være problemer her, fordi at vi måske får et unøjagtigt resultat. Hvis vi får givet trekanten, den retvinklede trekant, har siderne 6 og 5 her, så kan vi ud fra de tal beregne arealet. Så vi indsætter altså en højde på 5 og en grundlinje på 6 i vores arealformel, og så får vi det præcise resultat. I modsætning til, hvis vi skulle tegne en højde her og bruge den her som grundlinje,
så skal vi i gang med at måle, og det kan blive upræcist.